Det jeg gerne vil tale med om i dag, det er omkring de problemer, vi nogle gange kommer ind i som mennesker. Jeg er selv i en situation, som er lidt svær for mig at øjeblikket på sådan det personlige plan. Og det fik mig til at tænke på det, der nogle gange sker for os mennesker, når vi bliver ramt af livet. Jeg taler ikke om de situationer, hvor vi bliver involveret i et uheld, eller kommer ud fra et uheld, der gør, at vi selv eller vores nærmeste kommer til skade. Det jeg taler om nu, det er andre sådan problemer og udfordringer, vi rammer. Og det, som ofte er situationen, det er egentlig, at det er en situation, vi selv har bragt os i, som rammer os. Det ender ofte med, at vi peger fingre af andre. Det der er, det er, hvis vi anerkender, at vi selv har bragt os i den situation, så må vi også samtidig indse, at vi har evnen til at bringe os ud af den situation, hvis vi tør indse det. Det er svært, og det kræver hårdt arbejde.